Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Forfra med Jeppesen, med Michael Jeppesen. Hvordan spiser du en elefant? Skær den i stykker og spis et stykke ad gangen. I dag skal vi lære af en religion, vi ellers aldrig lytter til. I dag skal vi lære at opnå vores mål, få kontrol over vores liv. Vi skal lære at fjerne hovedpiner og forstuninger. I dag skal vi indføres i toneskalaen og de 4 flows. I dag koger vi 23 år i Scientology ned til 2 timer. Velkommen til Sonny Bol, tidligere medlem af Scientology, men ikke et bittert medlem. Det er heller ikke et forfulgt medlem, jeg har med i studiet i dag. Det er ikke et medlem, der svarer til nogle af myterne, eller skal ind og disse L. Ron Hubbard, eller sidde og svine sine gamle venner til. Slet ikke. Tværtimod ville han tage os dybt ind i sindets mysterier, helt ind til livets kilde. Og hvis I har spørgsmål undervejs, så er I som altid meget velkommen til at ringe eller skrive. Der er 3 muligheder. Man kan skrive på Facebook. Den hedder facebook.com/247 forfra. Og der er ikke noget, man ikke må spørge om, vel? Nej. Altså, jeg har jo set dig i DR3 i noget, der hedder Spørg mig om alt. Ja. Og der svarede du på alt. Det gjorde jeg. Så hvis der er noget, man ikke får svar på her, så kan man selvfølgelig også bare google DR3, og så Scientology. Så finder man udsendelse med dig. 30 minutter, hvor du svarer på alt. Ja. Ellers så kan man skrive ind på Facebook-siden, eller man kan ringe til os på 20 24 7 24 7, altså 20 24 7 24 7. Eller man kan sende en sms på 42 600 24 7. Altså 42 600 24 7. Jeg har sådan meget stort kort foran mig her. Det hedder The Bridge to Total Freedom, som er Scientology Classification Gradation and Awareness Chart of Levels and Certificates. Og det, der sker, er jo, at man går på strøget. Der er et telt. Der står nogle mænd og kvinder med bøger og tilbyder en stresstest. Hvad sker der, hvis jeg går hen og siger, det ser spændende ud? Så får du udleveret en test. Den udfylder du, og så får du den evalueret. Hvad er det for nogle spørgsmål, man skal svare på? Jeg er ikke bekendt med en stresstest. Hvis det er den store test på 200 spørgsmål, så er det 200 spørgsmål, som er ikke lavet af Hubbard, men han har taget patent på den alligevel, hvor man ligesom går ind i 3 sider af sindet. Det er personens væren, og hans gøren, og hans haven. Hans haven, det er de ting, hvordan han har det med at kunne eje ting og kunne tage ansvar for ting. Så går man igennem den her test, og man finder hans svage punkt. Mm. Og det svage punkt, det bruger man i, fordi det er der, hvor det gør ondt på ham. Ja. Forestil dig et væsen som en tændstikæske. Mm. Og der er 3 sider. Der er hans gøren og hans haven. Hans gøren og hans haven. Hans gøren, det er, hvad han gør. Ja. Hans haven, det er... Det er hans evne til at eje ting, tage ansvar for ting, besidde ting. Og den 3. side? Det er, hvordan han er. Hans be do have, det er hvad han gør, hvad han kan eje og have, og hvordan han har det. Ja. Og der, hvor han er svagest, det er der, han vælter. Det er klart. Så borer du i det og siger, hvad er det med det her? Mm. Vi kan se, der er visse... Er du selvmordstruet? Ja, det er jeg. Ja, det er jo klart, at hvis man gerne vil ende med at fuldføre denne her, det her gradkort, som vi har med i studiet, hvor man ender i total frihed, så er det sgu meget godt at finde ud af fra starten af, hvis man er selvmordstruet, så man kan få gjort noget ved det. Ja. Eller hvis man har problemer med at gøre ting. Man er handlingslammet måske. Så kigger man på det. Du er handlingslammet. Du ved, hvad du skal gøre. Du kan ikke gøre det. Kunne du tænke dig at gøre noget ved det? Så det vil sige, at den der første stresstest, eller den store test, eller hvad det nu er, der er en eller anden test, man møder i Scientology, når man går i gang. Ja. Den test identificerer
nogle af ens svagheder er noget af det, der gør ondt, eller noget af det første, man bør komme sig over for at blive et bedre menneske. Ikke alene det første, du skal komme derover, men det er din livs ruin. Urin? Ruin med R. Ruin, det der ruinerer, det der ødelægger dit liv. Det der gør, at du ikke kan opnå de mål, du gerne vil. Og så skal du... Personen, der giver dig den her test, som hjælper dig. Fordi det skal betragtes som en hjælp. Han skal få dig til at indse, at dit liv er fuldstændig ødelagt. Hvis ikke du får håndteret det her punkt. Ja. Og så det øjeblik, hvor du sidder, jeg er fucked. Det bliver ikke bedre. Det bliver kun værre. Og det har været sådan meget, meget længe. Så er det, at du er på... Nu får du det til at lyde som om, at man ikke er fucked, men vi taler jo om, at Scientology, vi skal lige være helt på det rene i det her program. Ja. Det er det jo ikke bashing af Scientology. Nej. Okay, bare lige for... for jeg er ikke interesseret i at lave det program, hvor vi bare sviner Elon Rob. For det er så let. Nu kan altid svine folk til, der er anderledes, eller finde et eller andet åndsvagt, eller grine af, at han skrev sci-fi-romaner. Han var dygtig sci-fi-forfatter. Men det er ikke, det er et spørgsmål om at finde ud af, hvorhen er personen ødelagt. Ja. Hvorhen kan han hjælpes. Fordi så kommer han ind på det første trin her på kortet, som er på need of change. Ja. Personen skal ønske en forbedring, før at han kan hjælpes. Der er nogle levels i midten her. Ja. Og det starter med minus 34. Det er unexistence. Ja. Minus 33 er disconnection. Ja. Minus 32 er uncausing. 31 er criminality. 30 er disassociation. 29 er dispersal. 28 er erosion. Fixity, glee, jeg kan slet ikke udtale alle de her ord. Så er der 24, det er masochism. 23, det er sadism. Hallucinationer er 22. Chok er 16. Numbness er 10. Despair er 8. Fear of worsening. Fear of worsening. Frygt for, det bliver værre. Det er 5. Og så, når du kommer op på 4, need of change, så kommer du ind i kortet. Det er nemlig rigtigt. Du skal finde ud af, at du er effekt af livet. Det gør du på minus 6. Så skal du forstå, at det kan risikere at blive værre, hvis ikke du gør noget ved det. Det er et trin over. Og når du så kommer op på niveau 4, need of change, så er det, de siger, vi har noget, der kan hjælpe dig. Yep. Har de noget, der kan hjælpe en? Ja, de har så. Så Scientology har noget, der kan hjælpe, hvis man har det skidt? Det har de. Hvad er der oppe i enden? Fordi hvis vi fortsætter med det her kort nu. Nummer minus 4, det er bunden af kortet. Vi har lagt kortet ud på vores Facebook-side. Facebook.com/247 forfra. Der kan man downloade det her kort. Det er kæmpestort og fuld af detaljer, men der er hele træningsforløbet og processerne og kurserne. Og efter need of change, så kan man komme op i demand for improvement. Så kan du komme op i minus 2, det er hope. Minus 1, det er help. Nummer 1 er recognition, og så den fortsætter det hele vejen op til total freedom. Ja. Er der total frihed deroppe? Han har oversolgt det en enelse, vil jeg sige. Men der er noget at komme efter? Der er meget at komme efter. Det var ironisk. Han har oversolgt det rigtig meget, men der er også rigtig meget at komme efter. Der er enormt mange erkendelser på vejen. Du får kigget på dit sind og dit tidsspor fra 20 vinkler. Du får snakket om de ting, du har problemer med. Og du får skåret dine problemer i små stykker, så det bliver konfronterbart et af gangen, og du bliver bedre og bedre til at konfrontere dine problemer og indse, hvor problemerne kommer fra, kilden til deres opståen, og så får du en frihed deri. Jeg skal bare være helt sikker her. Fra minus 34 til minus 4 på kortet. Ja. Det er jo der, hvor man har det af helvede til. Ja. Hvad gør man, hvis man lander der efter sin test? Jamen, det er ikke sådan, den hænger sammen. Okay. Hvis ikke du kommer... Men man gør ikke så meget dernede, fordi der er de for tunge at danse med. Scientology har et ord, som hedder WOGs, Worthy Oriental Gentlemen, om nogle mennesker, der ikke engang prøver. Ja. Og det er sådan set alle dem, der ikke har indset sandheden endnu. Og man kan prøve at hjælpe dem, eller man kan bare ignorere dem. Okay.
Så det vil sige, at for overhovedet at være værdig til det Scientology byder på, skal man være -4. På det her awareness-skalaen. Ja. Og det er så der, man begynder i Scientology. Ja. Og Scientology er opbygget med kurser. Med kurser og åndelig vejledning. Hvad er det første kursus, man tager? Hvad begynder man med? Man begynder med et kommunikationskursus. Og dengang jeg startede, der var det et godt, hårdt kursus. I dag er det sådan noget udvandet fis, som jeg ikke rigtig synes, jeg kan stå indenfor. Der er enkelte gode ting ved det, men man starter med et kursus i at lære at kommunikere. Mm. Det består i, at man sidder på en stol med lukkede øjne, og bare skal kunne være der. Og der skal man sidde og ikke tænke, man skal bare kunne være der. Altså kunne være i et rum? Bare kunne være på den her stol, uden at det rykker i en, uden at man tænker, uden at man gør andet end bare at være der. Og det... Er det svært? Ja... Yeah. Der har du siddet for mange år siden. Ja, jeg har så taget det professionelle kursus, det man bruger, hvis du skal være terapeut. Og jeg sad 18 dage fra klokken 10 om morgenen til klokken 10 om aftenen. Indtil den var der. Så fik jeg ordopklaring, og jeg fik falsk dataafskrælning på, hvorfor jeg ikke kunne sidde der. Indtil jeg ligesom kunne sidde 2 timer med lukkede øjne og bare være der. Hvad var det, du sagde, du fik undervejs, da du ikke kunne? Falsk dataafskrælning. Falsk dataafskrælning? Det er svært at... Hvis du har modstridende data i dit sind, så er det svært at finde ud af, hvorfor en af dem der er rigtig. Hvad skete der inde i dig, da du sad der helt alene? Helt stille? Der kom trækninger, der kom billeder, jeg faldt i søvn. Jeg gik alle emotioner igennem. Jeg følte gråd, jeg følte vrede, jeg følte had, jeg følte raseri. Altså, buddhisterne har jo praktiseret det her i årtusinder, med bare at kunne sidde og være der. Mm. Og den er bare systematiseret her. Når du så kan være der, så går du videre til næste trin. Det er at sidde der med åbne øjne og kigge på en anden person. I lige så mange timer? I 2 timer i træk. Uden at blinke. Du må gerne blinke, men du må ikke blinke kompulsivt. Du må ikke synke. Du må ikke rykke dig. Du må ikke trække. Du må ikke lave en dyb vejrtrækning. Så må du ikke lave flonk, start igen. Så starter vi ud på 2 timer igen. Når du kan sidde der og være der, du må ikke blive fjern i blikket. Du skal bare kunne være der observant og kigge på personen med interesse. Kan du det den dag i dag? Kan nej. du kigge på mig i 2 timer uden at synke? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg vil godt kunne sidde 20 minutter, 3 kvarter. Og vi skal ikke gøre det nu. Nej. Men lytterne vil jeg bare lige sige til, at Sonny har et af de mest imponerende blikke, der overhovedet findes, som jeg nogensinde har mødt. Jeg tror ikke, jeg falder for billige smiger. Nej, tak skal du have. Men først sad du 18 dage med lukkede øjne. Ja. Hvor lang tid tog det dig så at lære at kigge på et andet menneske med åbne øjne, uden at reagere på det? For det er vel det handler om? Jeg tror lige at trække lidt mig igen. Jeg tror, det var med åbne øjne, jeg sad i 18 dage. Jeg tror, det var åbne øjne med 18 dage. Men ja, det var med den med åbne øjne, jeg sad i 18 dage. Den med lukkede øjne, den tog vist kun en uge. Hvorfor? Altså, fordi når du skal være terapeut, så skal du kunne kigge personen og fuldstændig forstå og duplikere, hvad det er, han siger. Og være der for ham, når han går igennem hans livskriser. Du skal have en naturlig kommunikationscyklus, så du kan forstå, modtage en kommunikation. Og anerkende. Hold ham på sporet, når han går igennem hans problemer. Hvad var det næste, du skulle? Det næste, man gør, det er, at man skal kigge, mens man bliver drillet. Man skal sidde. Skaldepanden. Ja. Skaldepanden. Ja. Og jeg skal ikke sige noget, bare kigge. Man driller. Man laver billeder over i den anden persons hoved. Man kigger på personen stadigvæk og har det godt med det. Hvor lang tid sad de og drillede dig? Det er også dagevis. Dagevis? Dagevis. Og kan du huske noget af det, de sagde? Jamen,
Det har været alt fra sexfantasier til, man er grim og tyk, og det er vrede, du er et lille led svin, og føj, hvor du er grimt, og fuck, hvor du stinker, og fortælle vittigheder. Og du skal bare kunne sidde her og tænke, han siger noget til mig, og jeg lytter. Jeg er åben og modtager, hvad han siger. Var det svært? Man skræger grin. Og det må man heller ikke. Det må du godt, men det er en flonk, og så skal du... Så en kører flonk? En flonk betyder fejl. Fejl, tilbage til start. Når så, men så kører du bare den samme igen, og så den samme igen og igen, og på et tidspunkt, der kører den flad, og så har den ikke længere nogen reaktion på dig. Hvor lang tid havde du været med i Scientology, da du var kommet hertil, hvor du kunne... Der havde jeg været, tror jeg, 14 år. Okay, så det er ikke de første kurser? Nej, det var ikke de første kurser. Det her, jeg springer lidt frem. De første kurser, der fik man en smag på det her. Okay. Og man bliver bedre til det. Okay, så det her, det er ikke, når man... Okay, nej, så man kan godt gå i lag med Scientology uden nødvendigvis og skal starte med at sidde 18 dage med lukkede eller åbne øjne. Altså, hvis du laver de her kursus, det er livscentrene. Ja. Erhvervslivet kørte der en meget, meget dygtig mand, der hedder Jan Hansen, der har kørt de her kurser med stor succes til erhvervslivet. Jeg har været med som coach, som træner sammen med ham på de her kurser i det firma, vi arbejder sammen i. Folk er vilde med det her kursus. Jeg er vild med det. Jeg vil bare gerne have noget af det nu. Jamen, de må ikke levere det længere, fordi de har... Nej, men det er derfor, jeg har dig i studiet, ja. Altså. Der er så lang en vej i dag. Jeg vil have det, Scientology kan give. Ja. Du skal langt ind, før du kan lave det her kursus på den. Men du har været der i 23 år. Hvad endte du med at være? Jeg endte med at have ufattelig meget selvtillid. Utrolig duelig. Oplevede du total frihed? Og Momentvis. Hvad kan total frihed? At du kan være dig selv. Du kan have ting, at der sker. Du er kontrol over din økonomi. Det er så helt rigtigt, men du får nogle værktøjer. Vi danser om en varm grød, men det er okay. Fordi det er ikke spisetid endnu. Nej. Vi har jo aftalt, at jeg ikke må sige de negative ting. Nej, det har vi ikke aftalt. Ja. Vi kan godt sige alting som det er. Vi har bare aftalt, at det er for let at lave et program, hvor du skal snakke, hvor jeg skal gøre grin med L. Ron Hubbard og Alien. Fordi det er så let. Ja. Jeg ved, at Scientology kan noget. Jeg har set dit blik. Ja. Jeg ved, at du kan noget. Jo. Det er det, jeg gerne vil give videre til lytteren, og det er det, jeg gerne selv vil have. Problemet er, at det ikke giver noget selvværd, men det giver selvtillid. Who cares? Jeg kan godt få selvværd andre steder. Og fuck selvtillid. Det jeg jo så ikke. Nej, men nu handler det her program ikke om dig. Det er rigtigt. Jeg går ind til Scientology. Jeg melder mig til det første kursus. Det er et kommunikationskursus. Hvad lærer jeg? Der lærer du at sidde stille, høre på, hvad en anden person har at sige, få svar på dit spørgsmål, eller det ting, du vil have igennem, og alle er glade til slut. Så man lærer at være opmærksom? Man lærer at være opmærksom, man lærer at lytte, man lærer at anerkende. Efter du har siddet og blevet drillet, så skal du så lære naturligt at tale. Der læser man op af en bog, finder en sætning fra Alice i Eventyrland, og så skal du sige det som din egen til personen. Hvis det lyder kunstigt, hvis det lyder mærkeligt, hvis det lyder anspændt, lav den igen, indtil det virker naturligt. Når du så kan gøre det, så skal du så lære at anerkende. Så får du igen en sætning fra den her bog læst op for dig, så skal du passende anerkende den her kommunikation, sådan en person føler sig tilfreds. Jeg læser en sætning. Hvordan spiser du en elefant? Skær den i stykker og spis et stykke ad gang. Jeg forstår, hvad du mener. I dag skal vi lære af en religion, vi ellers aldrig lytter til. Det er rigtigt. Det er sådan noget, man sidder og laver i et kursus? Ja, tak skal du have. Fordi du skal bruge det i... Se, du gør mig for legen nu jo. Jeg kommer til at sidde og grine, for jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal stille op med mig selv. Er det det, der er meningen? Nej, ideen er, at du skal ikke have opmærksomhed på mig. Du skal have opmærksomhed på dig selv og din egen case, dine egne problemer. Nu tager vi nogle... Prøv at høre, nu tager jeg nogle sms'er.
Jeg tager alt tilbage. Det er der faktisk en, der har skrevet det her. Det er ikke noget, jeg finder på. Okay. Der kommer mange mærkelige sms'er, når man har en sms-linje. Den hedder jo 42 624 7. Jeg tager tilbage alt, jeg skrev om Israel og de israelske våben. Jeg var snydt af en konspirationsteori om Israel og de israelske våben. Okay. Er det rigtigt, de tror på en alien i en vulkan? Hilsen Ole. Ja, nej. Vi har allerede klare billeder af solformørkelsen fra Nykøbing Falster. Det lyder fedt. Du har 11 nye beskeder i din telefonsvarer. Tak skal du have. Mig bekendt er det de enkelte nationalbanker og ikke ECB, der køber op. Okay. Du har 10 nye beskeder i din telefonsvarer. Alright. Hvor lang tid gør man det? Indtil, at der ikke er nogen fejl. Hvad er en fejl? Hvad kunne have været en fejl? Hvis jeg tøvede lidt. Prøv at komme ind, så laver jeg en fejl. Israel begik og begår de værste forbrydelser efter 2. verdenskrig. Ja. Var det en fejl? Du fik lyst til at tale videre. Du blev anerkendt, så det stoppede. Det var en fejl. Jeg er ikke med. Lavede du en fejl? Jeg lavede en fejl, fordi hvis jeg havde givet dig en passende anerkendelse, så havde du holdt kæft, fordi så havde jeg fuldt forstået, hvad du havde sagt. Hvis jeg kom med en halv anerkendelse, ja, så får du lyst til at tale videre. Det er så den næste ting, du skal lære. Jeg har aldrig haft det bedre, efter jeg har vendt ryggen til den, jeg tror, jeg blev nærmest født med. Vil aldrig drømme om at skifte til anden tro, og under ingen omstændigheder dyrke Scientology. Ja. Det var en fejl. Så nu taler du videre igen, fordi jeg gav dig en halv anerkendelse. Det er den næste ting, du lærer. Nok. Ja. Hvor lang tid går det med kommunikationskurser? Ja. Og vi stadigvæk taler om, at vi er i begyndelsen. De første kurser, der snakker vi om 14 dage. For 14 dage lærer man noget. På aftenkursus, ja. Der lærer du noget. Det er livsændrende. Du kan kigge folk i øjnene. Du kan være rolig, afslappet. Du kan være der. Du kan passende anerkende. Du kan styre en samtale. Når så du har lært de der halve anerkendelser, så lærer du at få svar på et spørgsmål. Ja. Der er 2 kommandoer. Det er enten flyver fugle eller svømmer fisk. Og så stiller du det spørgsmål. Du skal gøre alt, hvad du kan for ikke at svare på spørgsmålet. Og jeg skal bare være... Når du så har svaret på spørgsmål, skal jeg anerkende det. Og så tager vi en ny. Hvis at jeg fumler i det, og ikke får svar på mit spørgsmål... Jeg skal stille dig et spørgsmål? Nej, hvis nu flyver fugle. Det gør de vel. Tak. Flyver fugle. Der er så meget oppe i luften. Jeg gentager spørgsmålet. Flyver fugle? Ja. Tak. Flyver fugle? Ja. Tak. Flyver fugle? Kun de levende. Tak. Flyver fugle? Hvad går quizzen ud på? Jeg gentager spørgsmålet. Flyver fugle? De er meget lette. Jeg gentager spørgsmålet. Flyver fugle? Jeg er meget dårlig til at kende forskel på fugle. Jeg gentager spørgsmålet. Flyver fugle? Jeg føler et vist ubehag. Den der må du ikke bruge i den her øvelse, fordi det næste, vi snakker om... Men hvad gik den her øvelse ud på? Det er, at jeg skal svare på mit spørgsmål. Den næste øvelse går så ud på, at hvis du siger noget om dig selv eller dine egne problemer, så skal det lige håndteres, før jeg stiller det næste spørgsmål. Så den kan vi godt lige tage. Tag den lige igen. Flyver fugle? Jeg føler et vist ubehag. Alright, hvornår startede det? Det var da vi begyndte på den her øvelse. Okay, det er jeg med på. Så vi skal fortsætte med processen, så forsvinder det. Jeg gentager spørgsmålet. Flyver fugle? Ja. Tak. Flyver fugle? Ja. Tak. Flyver fugle? Ja. Tak. Så der skal du skelne mellem, får du svar på dit spørgsmål, eller har personen en ting med hans sind, eller nogle ting, han har problemer med, som skal håndteres først. Hvis du siger til kammeraten, skal vi tage biografen, ikke? Og han siger, jeg skulle lige blive skilt. Så skal du ikke sige, jeg gentager spørgsmålet, skal vi i biografen? Det er sådan en ting, der har noget med ham at gøre. Den skal vi lige have klaret af vejen først. Og sige, hvad sker der, og lad mig høre om det. Så jeg kan også sige, det er 3 måneder siden, men jeg har først lige tænkt på det nu og sådan noget, ikke? Okay, er det okay nu? Ja, det er det. Skulle vi tage biografen så? Er du med? Ja. Godt. Det er det, man lærer her. Du lærer at holde en person i session interesseret i sin egen case og villig til at tale til dig. Du lærer at kunne håndtere enhver situation
i livet, uanset hvor hård den er med kommunikation alene, og ved, at du kan gøre det til evig tid. Det er slutproduktet af det her kursus. Og nu er vi 3 uger inde. Det er vi ikke. Vi er tilbage til den der efter 15 år. Men det er slutproduktet af det store kommunikationskursus. Det første, der ved du kan kommunikere, du ved, hvordan du skal gøre ting, og du har en rigtig god idé om, hvordan du gør det. I lytter til Radio 24 programmet forfra, og vi tager ikke Scientology forfra. Vi prøver derimod at tage med på den rejse, som Sonny Bohl har været på, fra han begyndte med kommunikationskursus, til han efter 23 år gennemførte OT2 og var på niveau 21. Det er så ikke... Næsten rigtigt. Jeg var færdig med CLEAR. Jeg lavede OT1 og 2 uden for kirken, den officielle kirke, men jeg var færdig med CLEAR efter 23 år. Du har simpelthen oplevet at blive CLEAR? Ja. Helt ren? Ja. Man kan ringe ind til os på 20 24 7 24 7. Man kan også sende en sms. Det kan man på 42 600 24 7. Der er en, der har skrevet, kan du ikke stille nogle seriøse spørgsmål, og lad være med at få det til at handle så meget om dig selv? Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skal forholde mig til. Men du er meget velkommen til at skrive det, du så vil kalde et seriøst spørgsmål på 42 624 7. Og det er mig eller dig, hun stillede det spørgsmål? Nej, det er mig. Okay, ja. Hvordan vil en scientolog svare på det? Kan du ikke stille nogle seriøse spørgsmål, eller lade være med at få det til at handle så meget om dig selv? Jeg tror, jeg vil svare ligesom dig. Hvad er det for et spørgsmål, du gerne vil have svar på? Okay, hvad er det for et spørgsmål, du gerne vil have svar på? SMS det, 42 600 24 7. Nu er vi færdige med kommunikationskurset i Scientology. Vi skal nu i gang med... Nu bliver det jo meget mere spændende. Ja. Nu er det de indledende øvelser. Vi er blevet varme nu. Vi har fundet ud af, at det ikke er så slemt. Scientology kan man få noget ud af. Ja, der er måske en bagside af medaljen. Den vender vi tilbage med i næste time. Og så må vi jo så vurdere det, om det kan betale sig. Altså, om det er det værd. Ja. Det er det nok for nogen, for andre er det ikke. Det må man selv vurdere. Nu skal vi i gang med... Nu er vi på -2 på gradskortet, som man kan downloade på facebook.com/247 forfra. Der ligger et billede af Sonny og jeg. Der er et link der til det her gradskort fra Scientology. Vi er på -2. Vi skal nu i gang med Purification Rundown. Du har fundet ud af, at det her virker. Der er håb. Mhm. Og du kunne godt tænke dig at opleve noget mere. Så laver man et renselsesprogram, hvor hovedbestanddelen af det er niacin. Det er et B-vitamin, som ifølge Hubbard kører giftstoffer ud af kroppen. Niacin? Niacin. Det har jeg aldrig hørt om. Nikotinsyre hedder det også. Det giver hudrødmen, så derfor i dag har man erstattet af nikotinamid, som ikke har den samme effekt, og den er så også virkningsløs over for Purification Rundown. Du spiser nogle vitaminer efter en nøje opskrift. Spiser olie, fordi giftstofferne sidder i fedtstoffet i kroppen, og kroppen giver ikke slip på fedtet, uden der er ny god fedt at bytte ud med. Du løber en tur for at få gang i blodcirkulation, og sætter dig ind i en sauna 3-5 timer. Og sammen med en kammerat, eller en coach, en træner, og så skriver du ned de reaktioner, der kommer. Og det gør du, indtil du er færdig. Og der er et slutfænomen, som går ud på, at man er en ren krop. Og der sker det, at der får man lige pludselig røde mærker over hele kroppen, undtagen der, hvor badebukserne var. Og det kan man sidde og tænke, det var sgu da en solskoldning i 1967, det her. Pludselig lugter man af benzin og siger, ups, det var dengang, jeg rodede med mine Puk-3-gears, og jeg vaskede mine fingre i benzin. Og så får du hovedpine en dag. Ups, det var insektgifte, som vi brugte på gården, som jeg vist nok kom til at indånde lidt for mange af. Så kan du simpelthen følge de tidsspor ned med alle de der giftstoffer, der kommer ud. En mærkelig smerte i brystet. Altså, kan man det, eller noget, du siger, man kan? Det er noget, jeg selv har oplevet det her. Jeg taler kun egen erfaring nu. Pludselig får jeg en mærkelig opkastfornemmelse, utilpashed, og røntgenoptagelser for pokker. Røntgenstråler. Og så, de ryger ud af kroppen. Hvor lang tid var du? Jeg sad 36 dage. 5 timer om dagen i sauna. Altså, det er ikke nogen tur i parken, det her. Det er ikke nogen tur i parken. Jeg siger, altså sådan med...
måske lidt selvhøjtidlig, men jeg vil da mene, at en tur i jægerkorpset ville være, det er fysisk hårdt, men piece of cake i forhold til det, jeg har været igennem. Piece of cake. Mentalt set. Da du var færdig med Purification Rundown hos Scientology, hvordan havde du det i forhold til... Hvordan var den Sonny i forhold til den Sonny, som begyndte hos Scientology? Jeg havde ikke længere nogen opmærksomhed på min krop. Jeg har ikke noget, der ligesom hang fast. Jeg har ikke nogen opmærksomhed på nogen steder i min krop, der var tunge. Sådan var jeg efter Purif. Jeg var glad. Jeg var kiget ud, som det hedder. Ligesom man var hoppet ud af de ting, man sad i mentalt set. Det næste, man kommer på, det er grade 0. Det er, at man... Jeg kan ikke helt huske dem. Det er trods alt 20 år siden, at jeg startede på dem. Kan du huske, hvad du gjorde efter saunaen? Efter saunaen... Jeg skal lige svare en her, fordi at Annika skriver, at det her det rigtige nummer. Og ja, Annika, det må det jo være, for ellers så kan jeg jo ikke læse din sms. Hvad spørgsmål har hun så? Er det her det rigtige nummer, skriver hun. Men ja, det er rigtigt. Annika, hvad har du så af spørgsmål? Kom med et spørgsmål, tak. Ja, 42 624 7. Og altså, det vigtige i dag er bare, hvordan vi bliver bedre og opnår total frelse. Ja. Det er det, der er fokus. Det er det fokus på her, ja. Og så kan det være, at vi til allersidst lige tager hurtigt lige alle de der bla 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 alien-spørgsmål, pengespørgsmål. Nu fokuserer vi lige. Spørgsmål, ja. Skam spørgsmål. Pinlig spørgsmål. Ja. Er du et dårligt menneske? Spørgsmål. Det er ikke det handler om nu. Nej. Det er vi alle sammen jo. Mm. Sauna. Du kom ud. Røde prikker over det hele. På grad 0, der kører man nogle processer. Og den første af dem, den er ret sjov, den er tænk en tanke. Ja, tænker en tanke. Godt. Tænk en tanke. Det gør jeg. Tak. Tænk en tanke. Jeg sidder med lukkede øjne og tænker en tanke. Tak. Tænk en tanke. Skal jeg tænke en ny tanke, hver gang du beder mig om at tænke en tanke? Yes. Okay, jeg skal tænke en ny tanke, eller skal jeg tænke den samme? Nej, sagen er den, at du sidder på et e-meter. Det er det, jeg har her foran mig. Og der sidder du med elektroder i hånden, nogle kander i hånden, som sender en svag strøm igennem din krop. Og det kan mærke protester. Ja. Det kan mærke stress, og det kan mærke ubehag. Så hvis jeg stiller dig et spørgsmål, så længe du har en protest mod det her spørgsmål, så giver det et udslag på meteret. Når du ikke længere protesterer mod spørgsmål, så er du fri, og så afslutter man processen. Annika har svaret tilbage. Hun har ikke rigtig nogen spørgsmål, men hun kan godt lide at lytte til os, så det er jo godt at have det rigtige nummer indkodet i tilfælde, at jeg skulle få et spørgsmål. Det er godt. Ja. Du stiller det, du prøver først at få personen til at bevidst kunne få en tanke. Du forsøger bevidst at få personen til at kigge på sit tidsspor. Inden det alt det her, der er der lige 10 timers opklaring, man skal lave med procedurer og gennemgang og hvad rollen er for den, der modtager terapi, og hvad den anden laver, og hvordan de forskellige måder at kigge på dit tidsspor på. Enten ved, at man går tilbage og gennemlever den igen, eller man kigger på den op fra nutid, eller man ligesom bare hopper henover fra den tidligste og frem i tiden. Det er en hel masse tekniske ting. Den her Scientology 0, og den tager cirka 10-12 timer. Og det er jo til 1700 timer, vi snakker om her. Så det koster lidt penge. Det kostede det dengang for 20 år siden. Jeg ved ikke, hvad prisen er i dag. Men det er trods alt ikke et eller andet med, at man skal sælge sin sjæl eller noget. Altså, det er til at købe for penge. Det er penge. Det er penge, vi taler om her. Godt. Det var grade 0. Der lærer man at finde stresspunkter. Ja, og når du har så færdig med det, så attesterer du på, at du er i stand til at kommunikere med hvem som helst om hvad som helst. Ja. Du har ikke længere nogen problemer med at kommunikere med hvad som helst. Du kan sætte dig ned med en hvilken som helst person, tale med ham, uden at føle ubehag. Du er ikke nødvendigvis enig med ham, men alt det, han siger, det har ikke længere nogen genklang i dig, fordi du har fået kigget på alle de her ting hos dig med hensyn til kommunikation. Er der en eller anden studieteknik her, man skal kunne? Studieteknikken går ud på, at det hele står i bøgerne. Hopper der skrevet det hele, og det er opskriften. Hvis du forstår alle ordene, så har du forstået, hvad han siger. Og så er den ikke længere.
Så hvis du læser en side, så kommer der, måden man bliver eksamineret på, det er, at der er en, der går hen til dig, finder 2-3 ord på siden. Hvad er definitionen af det? Hvad er definitionen af hest? Så skal personen sige. Personen skal ikke sige, definitionen af hest er flonk, der er for langt komlag, for lang kommunikationsforsinkelse. Du skal starte med at sige med det samme. Hvad er definitionen af hest? Det er et stort ridedyr, et stort 4-benet dyr, man kan bruge til at ride på, eller til at trække ting. Hvad er en kamel? En kamel er et stort 4-benet dyr med 2 pukler, som man er i ørkenen. Flonk. Det er rigtigt. Det er rigtigt, jeg er ude af træning. Der var komlag. Korrekt spottet. Hvad er en radio? En radio er en hemstregims, som man kan lytte bølger. Flonk. Jamen, det er rigtigt. Jeg er ude af træning. Sådan skal du skal kunne samtlige ord. Jeg har slået samtlige ord op i det danske sprog, og i det engelske sprog også i øvrigt. I alle 17 definitioner af at, to, for, that. Jeg havde regnet med, at jeg 40 minutter inde i det her program ville være fuldstændig solgt. Jeg må erkende, det er jeg ikke. Slet ikke. Alright. Jamen, overhovedet ikke. Nej. Det imponerer mig slet ikke. Det var lidt fedt måske at kunne sidde lidt på en stol, men Jamen, det... Bomber, flonk. Ja. Hvad er den evige frelse? Altså, hvad er det, der venter? Hvis vi nu antager, at Hubbard har ret. Hvad består den evige frelse af? Scientologys idé om evig frelse er, at du får kigget på hele dit tidsspor, og du får vendt alle de ting, du har gået og kæmpet med. Så det ikke længere har nogen negativ effekt på dig. Hvad er et tidsspor? Tidsspor, det er alle de ting, du har oplevet gennem livet og tidligere liv. Hvor er man henne, hvor man får renset det? Det gør du allerede for graderne. Fordi at hvis du har et problem, så kører du tidligere lignende problem. Hvad for en grad er det, hvor man gør det? Det gør du allerede, før du kommer ind i session. Før du kommer ind i session, der har man hvad? Der vil man sige, har du et problem? Har du et nutidsproblem? Masser. Godt. Så fortæller du om det, indtil den er fri. Og hvis ikke den går fri nål på den, så er der et tidligere lignende problem. Har du fortalt om alle dine problemer? Ja. Du har fået renset din tidslinje? Ja. Var der noget slemt? Ja. Hemmeligheder? Ja. Grove ting? Ja. Pinlige ting? Ja. Skammede du dig? Ja. Hjælp der at få det sagt? Det gjorde det faktisk. Lige der. I en vis grad. Det er altid en vis frihed i at overgive sig fuldstændig. Så er du fri, så har du ikke længere noget ansvar. Den katolske kirke har jo bygget på det her i årevis, årtusinder. Bekend dine sønner, og du skal være fri. Ja, usundt, men det virker i situationen. Så man er fri, allerede inden man går i gang med graderne? Allerede inden du går i gang med enhver session, er du fri, og du er egentlig klar til at modtage noget nyt. Hvad? Altså, Hubbard fandt jo livets kilde. Han sagde, han gjorde det. Hvad var det, han fandt? Han fandt, at livets grundlæggende egenskab er at overleve. Du kan ikke andet end overleve. Og så prøver man på alle mulige måder at gøre det. Og du kan gøre det på en heldig måde og en uheldig måde. Man skriver en kontrakt på 1 milliard år, ikke sandt? Ja, det gør du, hvis du vil arbejde for eliteafdelingen, ja. Du har ikke været elite? Nej. Efter 23 år var du ikke elite? Nej, jamen der skal du ind og ofre al din tid i alle evigheder herefter til at kæmpe for sagen. Det er dem, der render rundt i kedeldragter her i København. Har de skrevet under på, at de giver de næste 1 milliard? De render rundt blege og ser trætte ud med et jaget blik. Hvordan tager man den der milliard år alvorligt i Scientology? Fordi når man kører tidligere lignende, så kommer du tidligere lignende, og så nogle gange, hvis ikke du har flere svar, så kommer der et eller andet billede op, at der er der en tidligere gang, hvor jeg var soldat i Korea. Hvordan kommer det op? Fordi du får stillet spørgsmål, at der er en tidligere lignende gang, hvor du havde det her problem. Og så kan auditoren, han kigger på e-meter og siger, der, og så kommer det udslag på nålen, og så graver du dig ind i det og siger, så kommer der et billede til syne. Det var en gang, jeg var soldat i Korea, jeg trådte på en mine, kom på hospitalet og døde. Ron Hubbard havde det vildeste liv. Så kan folk disse ham for at være sci-fi-forfatter. Men altså, han solgte i det mindste ufattelig mange bøger. Det gjorde han også. Så taler jeg derhjemme, der disser ham for det. Gå selv ud og skriv nogle sci-fi-bøger og sælg nogle millioner eksemplarer.
Men han havde et vanvittigt liv. Ja. Faren var i marinen. Ja. Moren var klog. Ja. Han lærte at læse hurtigt, siger man. Og var blevet meget klog, rejste verden rundt, opsøgte alle mulige forskellige religioner. Ja. Var ligesom... Ja, han var en af de første, der kunne flyve. Han kunne sejle alt. Han var lidt en supermand. Han var en Indiana Jones. Og selvfølgelig også i Eventyrernes Klub, og var geolog og opdagede alle mulige mineralforekomster og kortlagde gamle stammer rundt omkring. Ja. Så han var ligesom en indsamler af visdom. Og hvor gennembrud så skulle være kommet, var på et tidspunkt, hvor han lå på, i forbindelse med 2. verdenskrig, sammen med nogle sårede. Ja. Og man kunne ikke rigtig helbrede dem. Og der fandt han ud af, at ved at fjerne de her blokeringer i tidslinjen, så kunne medicinen virke. Ja. Kroppen kunne helbrede sig selv. Hvad var det, han havde fundet ud af? Hvad var det? Altså... Han fandt ud af, at en negativ energi, at et billede, et øjeblik med ubevidsthed, kan sætte sig i kroppen. Som en ting? Som en ting, ja. Hvis for eksempel, at et barn har været bevidstløs, samtidig med moren siger, dit lille fjols, du kan jo ikke finde ud af noget som helst. Det vil sige, når nu barnet så kommer længere op barnet vågner op igen, og så længere op i livet, der er barnet træt, eller personen træt, og omstændighederne omkring den hændelse med moren, der sagde, lille fjols, du kan ikke finde ud af noget som helst, de er de samme, så kan den her kommando sætte ind igen. Og de lille fjols, du kan ikke finde ud af noget som helst. Og indtil den hændelse er kørt ud, så kan personen føle sig som en lille fjols, der ikke kan finde ud af noget som helst. Hvordan får man kørt sådan en hændelse ud? Det gør du ved, at du går tilbage til... Du går ned et tidspunkt, og så kører du, finder ud af, at der... Hele genetikken beskriver det her, det er 350 sider. Altså lidt af en mundfuld. Giv den til mig på 5 minutter. Ja. Dianetikken, livets kilde. Altså, hvad er det? Du går ned og finder ud af, er der nogle kommandoer hernede, og så groover du personen ind i de her kommandoer, og han gentager dem, indtil der kommer et billede til syne eller en smerte, og siger, okay, fortæl, hvad der sker. Gå tilbage til begyndelsen af hændelsen og fortæl, hvad der sker. Jeg ligger i en tandlægestol, der er lys overalt, jeg er helt groggy. Og så går han igennem hændelsen og fortæller alt, hvad sker, alle perceptioner, alle sanseopfattelser, alle følelser. Og så, tak skal du have. Gå tilbage til begyndelsen og fortæl mig, når du er der. Og det er nu. Godt, gå igennem hændelsen igen. Og så fortæller han alle lyde, der var. Der var en klinikassistent, pas nu på. Jeg tabte den her, og der er lugten af lattergas, og så lægger han nogle kommandoer, og lige pludselig siger han, hold kæft, mand. Det er derfor, jeg altid går og passer på. Jeg er altid påpasselig. Jeg skal altid passe på. Det er sgu da derfra, den kommer, fordi jeg skal gå og passe på. Så har man taget et lille øjeblik med op til nutiden, som ikke hører hjemme i nutiden. Den der milliard år, ikke? Ja. Hvad går den ud på? Den går ud på, at teknologien til evig frelse blev lavet her på jorden. Og når så alle de andre ude i galaksen, de finder ud af, at den er her, så skal de komme her og blive trænet, og de kan så tage ud og frelse resten af galaksen og andre galakser. Og det tager lidt år. Det er planen. Og det troede jeg på. Hvor var du henne på det 23. år? I stykket fra at være det rene snot til at være det her intergalaktiske væsen på højeste åndelige niveau? Jeg var helt klart med til at bygge X-Wingen. Følte jeg. Var du ude på skibet? Jeg var på skibet flere gange. Du har været ude, hvad hedder den? Sea Wings? Free Winds. Hvad hedder den? Free Winds. Free Winds, altså Scientology-skibet. Ja, jeg har været 2 gange. Det beskrev jeg også i DR3. Jeg har været der. Der er en, der skriver her, der hedder Benjamin her fra København. Han skriver, at han kan se på Wikipedia, at niveau OT8 er det højeste niveau, man kan nå. Hvad kan man, eller ånden, på dette niveau? Ikke noget, som man ikke kan ellers. Men hvad troede du dengang, at man ville kunne? At man var fri til simpelthen at kunne bare være og
OT står for opererende titan. Titan er livsenheden. Titan er væsenet selv. Så nu er du i stand til at operere gennem det materielle univers, som består af materie, energi, tid og rum. Du er i stand til at få ting igennem, bare ved at tænke på dem, bare ved at postulere, og så sker tingene. Det er jo en vild påstand. Altså, det er jo vanvittigt, vil nogen mene. Ja. Havde du noget af det dengang? Altså, kunne du mærke en snert af det? Mange af de her religiøse ting er jo sådan noget, der pop lige pludselig kommer. Ja. Men Scientology lyder lidt mere videnskabeligt, så det kunne godt være, at det var mere sådan en gradvis tilvænning til at kunne få materie til at arte sig efter ens tanker. Altså, hvis du arbejder hårdt og systematisk, så kan du jo nå langt. Hvad kunne du? Hvad kan du? Jeg kan analysere mig ud af det af alt med hensyn til arbejde og produktion. Jeg har ikke helt tjekket på det med mennesker endnu, men det er jeg så i gang med en anden uddannelse som hos Jørgen Ørting som seksolog, hvor jeg lærer lidt om mennesker at gøre. Men med prøv at vente om, der er et stort vindue. Der sidder en producer, og der sidder en tekniker. Ja. Kan du få teknikeren til at gøre noget med tankens kraft? Overhovedet ikke. Har du aldrig kunne det? Nej. Vil man kunne det på OT8? Man påstod, man kunne. Man mente, at man havde evner. Det kan man ikke. Vores producer hedder Sissel, hun har ondt i hovedet. Kan du fjerne hendes hovedpine? Med en 50% chance. Så du kan lidt? Ja. Men det er bare ved en simpel kommunikationsproces. Vil du prøve? Altså, har du hovedpine? Det var bare noget, jeg fandt på. Hun har sgu hovedpine. Ja. Jamen, så kom ind. Hvis min fod var forstudet, kunne du fjerne det? Ja, vi kunne gøre rigtig meget ved den. Kan du fjerne min forstudede fod, eller kan du ikke fjerne den forstudede? Jeg kan få den til at komme så hurtigere. Hvis vi får din hovedpine til at ændre sig, så får vi den. Fantastisk. Hvordan er din hovedpine lige nu? Det er faktisk, jeg har sådan ondt lidt under øjet. Ja. Okay. Hvor lang er hovedpinen? Sådan beskrevet. Jeg føler den sådan meget kort, men jeg føler, den sidder sådan inde i kraniet, sådan lidt under huden. Hvor mange centimeter? Jeg synes, den er sådan 2 centimeter. Godt. Har den en farve? Rød og lilla. Tak. Har den en retning? Den bevæger sig sådan udad. Okay. Har den en temperatur? Nej. Godt. Pulserer den, eller står den stille? Den står stille. Okay. Hvordan er den lige nu? Det hjælper lidt. Okay. Hvordan er den lige nu? Nu synes jeg, det er lidt værre. Alright. Hvordan er den lige nu? Jeg synes, det bliver værre. Beskriv den. Nu går den sådan ind mod mit kindben, synes jeg. Alright. Hvor lang er den? Stadigvæk 2 centimeter. Men nu har den flyttet sig lidt. Okay. Har den en farve? Ja, stadigvæk rød. Okay. Ikke så lille længere. Har den en retning? Nej. Okay. Har den en temperatur? Nej. Okay. Pulserer den, eller står den stille? Den flytter sig lidt, synes jeg. Alright. Lidt mod højre. Beskriv med dine egne ord. Hvordan er den lige nu? Lige nu gør den bare ondt. Der er ikke så meget andet. Hvorhen er den? Den har flyttet sig lidt mod højre. Sådan lidt mere længere mod øret. Okay. Hvor lang er den? 2 centimeter. Okay. Hvor langt går den ind i kraniet? Sådan i dybden? Og så? 1 centimeter. Okay. Har den en farve? Kig på den. Nej. Jo, måske lidt grønlig. Okay. Har den en retning? Nej. Okay. Har den en temperatur? Nej. Okay. Pulserer den, eller står den stille? Nu står den stille. Alright. I dine egne ord. Lige nu. Hvordan er den lige nu? Lige nu har den det lidt bedre. Hvor lang er den? 3 centimeter. Okay. Lidt længere? Ja. Godt. Har den en retning? Nej. Har den en temperatur? Nej. Har den en farve? Den er tilbage på rød. Okay. Pulserer den, står den stille? Den står stille. Alright. Lige nu. Hvordan er den lige nu? Nu står den stille, og det er sådan lidt mere mildt. En lidt mere mild smerte. Alright. Hvor lang er den? 4 centimeter. Okay. Har den en retning?
Nej. Har den temperatur? Nej. Har den en farve? Lyserød. Alright. Lige nu. Hvordan er den lige nu? Beskriv den. I egen ord. Nu er den næsten væk. Men det er også som om, den er blevet mindre igen. Okay. Og sådan mere... Centimeter? 2,5. Alright. Retning? Den er væk. Tak skal du have. Der er ikke nogen retning. Nå, er det kun retningen, der er væk? Ja, det er retningen, der er væk. Godt. Ikke nogen retning. Godt. Har den en temperatur? Nej. Har den en farve? Nej, sådan lidt smoothie måske. Okay. Lys eller mørk? Lys. Godt. Lige nu. Hvordan er den lige nu? Nu er den næsten væk. Alright. Ja, det der tilbage, hvordan er den? Hvorhen er den? Og... Det er sådan op ved min øjenkrog. Okay, retning. Altså, jeg skal jo bare lige sige, at uanset hvad I siger, så siger teknikeren i mit øre, det sagde hun også i går. Det sagde hun også i går. Det sagde hun også i går. Hvilken farve er den lille? Det sagde hun også i går. Hvor langt op er den i kranet? Det sagde hun også i går. Det er svært at være her. Ja. Så lige nu, hvordan er den? Ødelagde jeg noget? Lige nu kan jeg mærke den lidt tydeligere. Okay. Det sagde hun også i går. Du skal helst ikke afbryde i session. Ja. Hvor lang er den? 2,5. Godt. Har den retning? Nej. Har den temperatur? Nej. Har den en farve? Sådan, jeg vil sige, den stadigvæk er det der grumsede. Okay. Lige nu. Hvordan er den lige nu? Der er den, der synes jeg, den er uændret. Beskriv den med dine egne ord. Den er lidt mildere, end da vi startede. Og så har den flyttet sig lidt. Hvor sidder den lige nu? Den sidder her ved øjenkrogen. Altså, hvor lang tid tager det her normalt? Jeg vil bare lige vide det. Så kunne jeg måske gå på toilet, eller gå ned og spise noget. Det tager den tid, det tager. Jeg har gjort det en gang i 3 timer, og jeg har gjort det en gang på 2 minutter. Så vil jeg bare lige sige noget til tekniker. Gider du hente en pille til Sissel? Ja. Tak. Så, men når den nu... kan vi køre til audioavisen? Nej. Hvis den begynder at ændre sig, så får vi den. Det ved jeg. Hvis du ændrer den, vi kan tage den bagefter. Hvis den begynder at ændre sig, så kan vi få den. Hvis den var uændret hele tiden, så får vi den ikke. Så okay. Hvad synes du om oplevelsen her? Det var lidt underligt. Jeg synes, det er svært at svare på. Ja. Ja, det synes du ikke, det er mærkeligt, at det her det skulle være Scientology? Jo. Altså, jo. Det er jo ikke det, vi har regnet med. Fordi det er hele tiden det samme spørgsmål. Vi synes, du er lidt mærkelig nu, Sonny. Det gør mig lidt usikker, vil jeg sige. Okay. Alright. Ja. Tak til vores producer. Jeg har fjernet rigtig mange hovedpiner på den her måde. Og forstuvninger? Forstuvning er noget andet. Hvordan fjerner man en forstuvning? Du kan gøre det på 2 måder. Enten ved, at du gengiver nøjagtigt den samme. Hvis du har trådt over et eller andet, hvis du har trådt forkert på vej ned ad en trappe, det gjorde jeg engang. En havde trådt forkert på vej ned ad en trappe. Så laver du den samme bevægelse igen, bare langsomt, uden at sætte tryk på, men sætter kroppen i de samme omstændigheder igen. Og så kører du den hændelse igennem, ligesom at kroppen hænger fast i den der smerte. Ideen er, at en fisk, der svømmer rundt ned i noget grumset vand, og bliver bidt i halen, tænker, hups, jeg må væk herfra. Hvis de samme omgivelser sker igen, så føler den smerte. Hvis at den så sætter kroppen i de samme begivenheder igen, så vil kroppen give slip på den smerte, og ben virker igen. Jeg har set det. Kunne man sige om Scientology, at det er lidt en damebladsreligion? Det kunne det være. Det lyder sådan lidt... Der er rigtig meget... man skal lidt tro på det, ikke? Altså, det er sådan lidt... NLP-agtigt. Det vil jeg faktisk give dig ret i. Det vil give dig ret i. Lærer man at overtage sådan magten over et andet menneske, eller er der nogen? Har du set nogen, der kan gå ind i andres hjerner og få dem til at gøre noget? Du bliver uhyggeligt effektiv til at manipulere. Du bliver rigtig, rigtig god til det. Kan vi snakke om det i næste time? Det kan vi også. Du kan også nemt opleve, at de kan manipulere dig, fordi du har ikke noget stop på det den vej heller. Telefonnummeret hen er 20 24 7 24 7. Man kan også finde vores gradskort, som er The Bridge to Total Freedom fra Scientology, inde på vores Facebook-side, der hedder facebook.com/247 forfra, hvis man selv har lyst til at følge lidt med. Send en sms med spørgsmål på 42 624 7. Sidst i programmet i næste time, så skal vi nok nå at
løbe dem alle sammen igennem. Vi er tilbage igen med Sonny Bol her i Forfra om 5 minutter.